biggest event in 2 million years is about to go to a whole new dimension. Nobody move a muscle. Stemme til en af de danske figurer. Hvordan har det været? Jamen, det har været rigtig sjovt. Det er, nogle gange, når man laver sådan noget dubbing, stemmer til tegnefilm, så er der noget, der ligger tættere på end andet. Og det her, det er bare, det er sådan, jeg elsker at lave den figur der. Sit er, det er rigtig sjovt at lave. Hvad har lukket dig her i dag? Jamen altså, ikke det gode vejr jo selvfølgelig, men filmen ikke mindst, og jeg synes, de to foregående har været fremragende. De er rækker over en bred spektrum af alder, børn, voksne, og jeg synes, den er rigtig sjov. Man bliver aldrig for gammel til at se animationsfilm? Nej, på ingen måde. Jeg tror virkelig, den lille Ian fanger nøden i dag. Det tror jeg. We've been living above an entire world, and we didn't even know it. I feel so puny. The bravest heroes in history will boldly go where no other mammals would dare. I'm too young! Hvad har lukket dig herinde i mørket i dag? Jeg har Miles og Charlie, mine to børn. Er I vilde med animationsfilm derhjemme? Ja, meget. Vi har sådan set ikke andet, tror jeg, i forhånd. Så du har set de andre film også? Ja, det har jeg. Ja. Jeg har set dem begge to. Hvad synes du om? Jeg synes, de er fremragende. Ja. Så hvad er de forventninger så nu her? Jamen, jeg behøver ikke at have nogen forventninger, fordi jeg ved, de er gode. De er bare dygtige, når de laver deres film. Så. Vil du aldrig for gammel til animationsfilm? Nej, det synes jeg. Det er jo også voksne mennesker, der laver det. Så de taler jo til os begge to. Tak. Du har lagt stemme til en af de figurerne. Hvordan har det været? Det har været sjovt. Det er altid meget sjovt at lave det her. Den her har været lidt spacet, fordi den her gang har det kun klares på én dag af alt det, jeg skulle lave. Og den dag var jeg 7 om morgenen ankommet fra en uge i New York og havde ikke sovet på flyet. Og så var jeg lige hjemme ved, sove en time, og så ind og indtale resten af dagen. Men de siger, det er gået godt. Jeg har ingen erindring om det, og jeg har ingen erindring om filmen, så jeg glæder mig super meget til at se det. Jeg kan intet huske. Ray Romano. He'll bounce back. It's one of the advantages of being Sid. John Leguizamo. Huh? I'm a mommy. Dennis Leary. For the record, I blame you for this. And Queen Latifah. Ellie. Talk to the trunk. Scrat. And introducing Scratte. This summer. Okay, hvad har lukket jer herinde i mørket sådan formiddag her? Jamen, det er jo, at Ice Age er simpelthen en af nogle af de mest underholdende tegnefilm, der er lavet. Det lille æren, der jager nødderne, og så mammuternes kamp for at overleve. Så vi glæder os alle sammen rigtig meget til at se træerne. Så I er vilde med animationsfilm hjemme ved jer, eller? Ja, det er vi, og især den der blanding af, at de også lærer lidt, men selvfølgelig især, at der er så meget humor i filmene. Og min yngste, han er jo helt overbevist om nu, hvor der er både en han-mammut og en hun-mammut, at de får en baby, og det er det, han glæder sig allermest til at se, om de har fået. Hvad har lukket dig herinde i dag? Ærnet. Ja. Har du set de andre film? Jeg har set dem rigtig mange gange. Jeg elsker Ice Age. Ja. Man bliver aldrig for gammel til animationsfilm? Om man bliver for gammel til animationsfilm? Nej, svært imod. You don't spit out little Johnny. We're leaving the playground this instant. Oh. There we are. A picture of health. That's not little Johnny. Well, better than nothing. For the dawn of a new age. Dawn of the Dinosaurs.